Jens, hvis jeg nu skal gætte, så er det her et skikkelsesvandløb. Ja, det er rigtig gættet. Det er rigtig gættet. Og det, som du kan se her, det er jo sådan meget, det er meget firkantet-agtigt. Det er jo meget firkantet. Ja, ja, og, ja. Det, og det er jo så for her, der siger regulativ, at kanterne skal være, så, det skal have den her skikkelse, og så skal det renses op, hvis det ikke, hvis det ikke holder den skikkelse. Og lige nuagtigt her er det så et sted, hvor det giver god mening at have sådan en skikkelsesvandløb. Okay. Fordi at det her vandløb, som man også kan se på det her store rør, det er noget, der fører meget vand, som ja. Kommer op for, inden for byen og for vejene her. Og når det regner rigtig meget, så løber der rigtig meget vand igennem. Okay. Nå, så står det måske helt op. Ja, altså. Så står det helt op, ikke? Okay. Og, det, og der, så siger regulativet så, at man skal have de her, den her profil, som man kan se, når man kigger ned gennem vandløbet. Og det skal det have hele tiden, ikke? Okay. Og så graver man ud, hvis det ikke opfylder det. Okay. Og det graver vi op her på. Det siger jo 5. år. Hver 5. år? Okay. Okay. Kunne det her vandløb blive rigtig godt, Jens? Hvis det nu fik lov? Altså, lige her i byen, så siger jeg, det kunne godt blive bedre jo. Ja. Men det var aldrig blive sådan et rigtig super fint vandløb, fordi det ligger i byen, og der kommer meget vand igennem. Okay. Men sådan et vandløb som det her, hvis det ligger ude, hvor der er noget natur omkring, ja. Så vil sådan et vandløb, der ser ud som det her gør nu, det vil godt med tid kunne blive et godt vandløb. Okay. Når vi snakker, og så snakker måske 10-15 år eller sådan noget, okay. Og det får lov til at passe sig selv. Ja. Ja. Og især hvis det fik måske et regulativ, som var sådan et vandføringsevne bestemt regulativ. Ja, så ville det godt. Så det kunne få lov at udvikle sig lidt mere, kan man sige, frit eller naturligt eller dynamisk. Eller, ja, eller hvad, så ville det kunne.